Velkommen til Nykøbing Falster Sygehus. Jeg er sygehuspræst her på Nykøbing Falster Sygehus, og så er jeg sognepræst i Nykøbing Falster. Men vi skal indenfor, og så skal vi have os en julegudstjeneste, så lad os gå indenfor og høre vores husorkester, der spiller et lille stykke for os. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statsholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive. Hver til sin by. Også Josef drog fra byen Nazareth i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem. Fordi han var Davids hus og slægt. For at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der en hyrde, som lå ude på marken og holdt det vagt over dens hårdt. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer med stor glæde, som skal være til hele folket. I dag er der født jer en frelsner i Davids by. Han er Kristus, Herren, og dette er tegnet i form. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i krybben. Og med det var sammen med englene en himmelsk herreskar, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det høje og på jord. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Yeah.
Vi er her på børne- og ungeambulatoriet her på Nykøbing Falster sygehus. Og det kan godt være svært og tungt for børn og unge og deres forældre at komme på besøg her. Livet er ikke altid smertefri, og det ved vi godt her på sygehuset. Her er sygdom, handicap og kroniske lidelser. Og indimellem så kan verden være et meget koldt og mørkt sted. Men så er det dejligt, at man kan møde denne her vidunderlige og fantasifulde savanne her på ambulatoriet. Savannen her er malet af kunstneren Lena Hegaard. Vi ved godt, at det er farligt at leve på savannen, at der er farlige dyr på savannen. Men det her, det er en fantasisavanne. Her er venlige hjertegiraffer. Der er en ternet giraf her bagved mig. Og der er også en zebrafugl, en zebrastrivet fugl. Og så hernede er der en mariestein. Og der er mange andre væsener. Og hvis du ser rigtig godt efter, så kan du faktisk finde 157 dyr her på savannen. Her er fred og ro midt i en kaotisk og til tider kold og mørk vejr. Og sådan var det også julenat. Det var kaotisk. Alle folk skulle rejse rundt i landet for at lade sig indskrive i den by, som deres familie i tidernes morgen kom fra. Og Josef, han var forlovet med den højgravide Maria, og de levede i Nazaret. Men fordi Josefs familie kom fra Bethlehem, så måtte de rejse den lange vej fra Nazaret til Bethlehem, og da de endelig kom til Bethlehem, så skulle Maria føde. Det var koldt, og det var mørkt, og der var slet ikke plads til nogen steder. Så Maria, hun måtte føde sit lille Jesusbarn i en stald, og hun svøbte ham og lagde ham i en krybbe. I den krybbe, hvor dyrene ellers havde deres mad i. Og så skete det. Midt i alt det kaotiske, midt i kulden og mørket, så kommer Guds engel og synger for hyrderne på marken ved Bethlehem. Fortæller hyrderne om Jesus barnet, og hyrderne besøger barnet, det lille Jesus barnet. Og tre vise mænd fra Østerland, de besøger også barnet, det lille Jesus barnet, og giver det fine gaver, guld, røgelse og mørke. Og så midt i alt det kaotiske, i kulden og mørket, så bliver det lyst og roligt for en tid, for Gud bliver født her på jorden. Og derfor skal vi vide, at vi aldrig er alene. Gud er med denne jord, er med dig og med mig. Han elsker denne verden, dig og mig, så meget at han sendte sin søn til jorden for at frelse dig og mig og give os et evigt liv. Det gør ikke, at verden aldrig bliver kold og mørk. Det gør ikke, at vi aldrig bliver syge eller at vi altid bliver helbredt. Men det gør, at Gud er med os i alt det kaotiske. Er med os, når kulden og mørket truer. Og Gud har lovet os et evigt liv i det lille Jesusbarn. Hvis du en dag besøger børne- og ungeambulatoriet her på sygehuset, så skulle du måske se, om du kunne finde nogle af fantasidyrene. Det kan nok være svært at finde alle de 157 dyr, der er her. Men så tænk på, at denne her savanne næsten er som paradisets have, hvor der ånder fred og ro, og hvor vi også har et hjem. Glædelig jul. Thank you.
lad os bede en bøn for denne vores jord, for alle syge her på sygehuset, for dem vi holder af og for os selv. Lad os bede. O kære Gud og skaber, tak for at du har skabt denne smukke jord med mennesker og dyr. Tak for børnene, der fødes her på vores sygehus og overalt på jorden. Hjælp os alle i denne kolde og mørke tid, hvor krig og klimakatastrofer truer. Hjælp alle, der er syge her på sygehuset og alle andre steder. Giv lindring af smerter og helbredelse af sygdommen og lidelsen. Og når livet her på jorden en dag er forbi, så fører os til et evigt liv i dit paradis. Lad os sammen bede Fadervor. Fadervor, du som er i himlen, helliget vort i dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren. I evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lys over dig og være dig noget. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Du må Herren Jesu Kristi navn. Amen.
Flot. Vi vil gerne ønske jer glædelig jul og godt nytår fra her fra dialysen i Nykøbing Sygehus. Så vil jeg gerne på Det Hvide Kors vegne sige rigtig glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen. Jeg hedder Susanne Olsen, og jeg er talepædagog her på Nykøbing Sygehus. På hele orkestrets vegne vil jeg gerne ønske jer alle sammen en rigtig dejlig og glædelig jul og et godt nytår. Så vil jeg gerne på Nykøbing Falster og for hele sygehusets vegne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et velsignet og helsebringende nyt år. Glædelig jul til jer alle.